Hej alle Petrolheads, jeg er RealScoping82, og velkommen tilbage til et vaskeægte recap. Og vi er selvfølgelig tilbage i Danish Racing League med vores hot and wet gruppe 2 night her på Dragon Trail Gardens. Og vi starter altså helt op i front for Storm i form. Ja, han får altså en perfekt åbning her på den første halvtimes løb på Dragon Trail Gardens. Og det er altså i høj solskin, og vi ser, hvordan han smukt kommer udenom Patrick, a.k.a. Caltrax. Men ja, så stopper det smukke desværre også, for man kunne næsten grænsende til at sige, at det bliver en lille smule disturbing. Den her åbning, den må nok kategoriseres som det mest katastrofale åbning på et Danish Racing løb ever. Men der var altså rigtig stort udsalg på brugte Nissan motorer efter første lap her på Dragon Trail Gardens. Der kan være flere forklaringer på det her. Først og fremmest, ja, så er alle nok ikke helt klimatiseret til Gran Turismo 7 modellen endnu i forhold til hvordan bilerne håndterer. Den her, det er også en lidt småhissig bil. Folk er ikke vant til at køre sammen. Det her var en blanding af AM, Pro-AM og Pro-Drivers i én lobby. Passede måske ikke helt nok på ind i det første alvorlige sving, og ja, så gik det altså fuldstændig galt. I baggrunden fik vi altså også lige et par lækre overhalinger. Først kreeret af Mushi på Hansilla, derefter Zak på Fiotta. Og ja, så skulle vi altså også lige have Hansillas lille afkørsel med, og det er jo bare blot en af de mange afkørsler i det her løb. Efter afkørselen her, der holder vi altså lige fokus på Hans, for skal jeg lige have en lille tribute-klip her, for nu kommer han under voldsomt pres bagfra af undertegnet og Caltrax. Vi skal altså se, hvordan han formår at placere sin bil på nogle rigtig, rigtig fornuftige steder. Godt kørt, Hans. So reckless.
this, it makes me cry. And then I sit down and ask myself why. Why am I caught up in doing it right when doing it wrong makes me feel so alive. Jeg tror vist roligt, man kan tale om at være under et højt pres her igennem sving 1 og chikanen. Så rykker vi videre lige en tag længere frem her, fordi nu er det undertegnet, der under angreb fra Caltrax, a.k.a. Patrick. Og ja, vi har god respekt for hinanden i overhalingen. Jeg sørger for, at der er god plads, så jeg kan trække ind bagved. Og derefter, ja, så er det som om, at The Curb of Death, den lige forfanger mig. Og det koster altså endnu en motorskade. En ting, som jeg ikke har fået nævnt endnu, men som de fleste nok vil have opdaget nu, hvis man altså har noget, der minder om øjne og hoved, det er jo, at der også var en del lag i den her lobby. Og ja, det er der desværre stadigvæk i næsten alle lobbies, hvad man selv laver i Gran Turismo 7. Så det er en utrolig stor udfordring at køre rigtig tæt og close race, som vi jo gerne vil kunne i Danish Racing League. Men det kan være utroligt svært at regne ud, hvor de andre biler rent faktisk er placeret henne. Og her fik vi altså lige en kongeoverhaling af Huskyen på kajakken. Og nu er det altså blevet tid til at blive lidt hos den hurtige hund, for han får lov at opleve alt det shit, der foregår på lap 6 i hans jagt på den frække lille missegant. Lykkes altså Huskyen at kæbe et par placeringer undervejs på lap 6. Der var måske lige antydning af kontakt til Misen, da han kørte forbi i garden-sektionen, men heldigvis ikke noget alvorligt. Og så fik vi lige kajakken, der var ude til Gevalia hos Barry R. Og så skal vi altså til Dive of the Day. Og det er altså Greedy Mac, der står for den alt for sen nedbremsning. For presset Stendel ud, hvor han, ja, der kunne han ikke gå så meget på gassen. Jeg kan se, Greedy, du går af gassen i starten, men jeg kan simpelthen ikke huske, om Stendel bare siger, let's go. For det, ja, du skylder måske lidt i banken på den der, vil jeg sige. Men heldigvis her, så trækker du ind bag ved græning, og så du taber en ekstra placering på ulykken her. Ja, så fulgte vi altså lige Stendel her, der ikke nok med, at han lige måtte en tur i pitten her. Ja, han fik så også krydset pitstregen, og det kostede altså lige 3 sekunder, så det var uheld i uheld for den delte Sten. Men han kommer altså direkte op i duel med Fjorte, altså indtil at han selvfølgelig skal afzone sin penalty. Men vi bliver altså hos Fjorte, for nu er det hans tur til at komme op mod overmarken. Og det håndterer han altså også rigtig, rigtig pænt.
fjorte skal vi nu over til Skorpionen, og når nu man ikke kan komme med sit eget recap på rigtig lækker kørsel, ja, så må man jo finde andre måder at gøre det på. Så står jeg tæt på en 10'er i style points her for min 360 spin-out. Og så skal vi altså videre til Mushi, der straks ud af beaten kommer under angreb fra Caltrax. Desværre så det, der starter som en lækker overhaling fra Patricks side her, ja, det ender altså med en rigtig belastende motorskade her på lap 11. Vi hopper flux to laps længere frem, for nu har Caltrax indhentet mig igen efter sit ekstra pitstop. Ja, igen er det måske ikke brilliant driving fra min side, men vi har god awareness for hinanden her, giver god plads. Han sniger sig ind om utroligt godt kørt her af Patrick, og ja, desværre så var min uheld ikke helt færdig her i opstartsløbet. Heldigvis var det jo ikke et uheld, der gav skade, men igen tabte jeg rigtig meget tid på en halv Nielsen. Vi hopper nu over på køleren hos Huskyen, for ja, lige om lidt så er det altså Stendel, der igen får en rigtig raw deal ud af den her situation. Han kommer fint inden om hans sille, som han lapper. Huskyen får altså lige tabt ham på mosen, han redder den i et øjeblik, men da han så går på gassen igen, ja, så ryger han altså lige i hegnet. Det er ikke hans sidste sving her i den her kombination. Og så er vi altså ombord hos Grening, som har kørt et totalt fejlfrit løb op her til cirka lap 19. Og en udskridning, det var altså hvad der skulle til for, at han tabte sin podieplacering, og så er han altså lige pludselig bejaget vildt. Altså lige den lækre overhaling fra missen på Huskyen med herinde under den lækre musik. Men nu skal vi lige til noget lidt mere alvorligt. For fjorte, når du har blåt flag, her vil det være det rigtige sted at lukke Grening forbi. Skal ikke ligge og slås ind igennem svinget her. Der er ikke nogen, der er i fare for at tage din placering lige rundt om dig. Så er det bedre bare at give pladsen med det samme. Og selvfølgelig så skal du ikke tage unødig tid, men hvis du bare lige har slækket på gassen lidt før, så havde Grening været forbi. Og her, der trækker du til sidst også til side og giver pladsen ved at gå helt af gassen, men det kunne have været klaret en Grening ind i det sidste sving, og så lige op ad langsiden her til zigzaggeren. Det er vigtigt at respektere det blå flag. Imens her, der fik vi altså den herlige Husmis i mål på syvende pladsen, den storbrudne Køter på 8.
og The Man, The Myth, The Legend, Patrice på 9. pladsen. Bag ved ham finder vi Kajakken til at runde top 10 af, og efter ham, ja, der finder vi altså Den Delte Sten. Efter Sten, ja, på en flot, utrolig flot kørt 12. plads, der finder vi altså Undertegnet, og det er vel cirka, hvad det kan blive til, når man skal i pit hele tiden for at lave motoren. Og efter mig, ja, der har vi altså Fjorte, Bumholdt og Hans Siller på 15. pladsen. Men lad os komme op til Mr. Storm in Form. For han tog den altså fra spids, var i front hele vejen. Jeg fik lidt ud af ham til sidst, da han var sådan, han havde ikke brug for at presse den mere end allerhøjst nødvendigt her på de sidste på omgangen, og havde et okay gap ned til The Hoff, så derfor så slappede han lige lidt af, og det gjorde altså også, at Granhoff kom lidt tættere på, eller ret tæt på igennem sidste sving, hvor vi så kan se, at han satte hele butikken for, at måske kunne han lige få ham op mod målstregen her, men håbet, ja, det bræste altså rigtig hurtigt, men stor ros til Storm i Form for en rigtig sikker sejr her i første heat af Hot and Wet. Og her kan vi altså lige se i baggrunden, at Granhoff her nok lige får taget lidt for meget curb og lidt for meget gas samtidig, og så spænder den altså af helvede til den her grønne low-key racer. Men hans anden plads kommer altså på ingen måde i fare. På tredje pladsen, der finder vi Caridi Mac. Efter ham, der har vi Mushi, og vi finder Sark på 5. Og så har vi altså Græning ned på 6. pladsen, efter han havde kørt et så flot og fejlfri løb. Hvis I kunne lide den her video, så vær sød at smæk like-knappen ind, for det her er min første hele recap-video, kreeret kun i Share Factory, og det er faktisk en lille smule bøvlet, så hvis I kunne lide den, så smæk den like-knappen ind.